Rasmus. Ja. Tillykke med oprykningen. I vinder stort. Ja. Og nu i hvert fald så minimum sikret som bedste toer, og derfor er det, vi fejrer det. Du kommer ind i anden halvleg og scorer. Ja. Tag os lige igennem målet. Jamen, den kom ud fra, jeg tror det er Skarpsby, der kom ud fra siden af, så nu er det her over bold, så banker jeg bare ned i hver hjørne, så det er dejligt. Der var lidt snak om bagefter, du skulle have scoret en mere, er det rigtigt? Ja, det var rigtigt. Men det var også lidt svært mål med at komme ud, så ja. Du er kort som kammer spiller, hvordan føles det? Det føles dejligt, jeg kom ind, og så gjorde bare en god indsats, så kørte 1-0, da vi kom ind, så ja. Så det var faktisk dig, der med til at vinde kampen. Det er fremragende. Hvordan var det at stå sammen med to andre hold, der også havde vundet og synge sejr sang bedst? Det var rigtig dejligt. Det var super. Det er klasse, Rasmus. Tillykke med sejren. Tillykke med opringen. Tillykke med mål. Tak. Hey.